Gritando com a ti. Vai que eu penso já. De... Album... Uai... danseforestilling og koreografen Ophir selv er interessant, fordi det er anderledes. Det er hæftigt akrobatisk teater, men stadigvæk med groove og hjerte og masser af sjæl og dans. Not so bad. Okay. It seems fun, it seems easy, and that's what we strive for, that's what we try. Yeah. But it's very demanding on the body. It is. Glæden for humøret, for at blive glad, og for at lære at hoppe igen.